Hej og velkommen til den her video. I den her video vil vi fortælle, hvad der er for nogle ting, der sker, når man bliver født ind til en religion. Og hvordan man konverterer til en. Her ser vi en kvinde, der skal til at føde et barn. De vælger, at deres barn skal døbes i den kristne tro, og dermed også få sit navn på den måde. Når du bliver født, kan dine forældre vælge, om du bliver døbt i den kristne tro. Men mange venter også, så børnene selv kan vælge, om de vil blive døbt eller ej. Og efter det, så kan du selv bekræfte, om du vil være kristen ved at blive konfirmeret. Der er ikke rigtig noget krav for at være kristen, men man skal i hvert fald tro på Gud. Og når du er voksen og kristen, så kan du vælge, om du vil betale til folkekirken og blive døbt. Selvfølgelig kan man også gøre andre ting, som at gå til gudstjeneste, men det er ikke noget krav. Du er automatisk født jøde, hvis din mor er jøde. Omskæringen i jødedommen er påbudt af deres Gud, men der er rigtig mange, der vælger ikke at gøre det. Det sker 8 dage efter fødslen. I jødedommen er der nogle flere krav til at konvertere. Det er påkrævet, at man undersøger grundigt den jødiske lov, og så kræver det, at man lærer en hel masse om det, der står i de jødiske bøger, Torah og Talmud. Når man bliver født muslim, så får man visket trosbekendelsen shahada i ens højre øre. Der er nogen, der bliver omskåret. Hvis du vil konvertere til islam, så kræver det i princippet kun, at man udtaler den muslimske trosbekendelse shahada foran 2 voksne mandlige vidner. Jeg bekender, at der ikke er en anden Gud end Allah, og jeg bekender, at Muhammed er Allahs profet.